Ja, og så har vi fået noget. Due date. Og det er coffee and chicory. Men hvis man ryster den, så lyder det ikke som kaffe. Så nu har vi åbnet. Og så tager vi... Der er noget nede i. Og det tager vi ud. Jeg føler mig som Bjørn Klevin. Du er også lidt som Bjørn Klevin. Og så har vi... Og så er det meget interessant at se, hvad er det her? Nej, det er ikke en t-shirt, det her. Hvad er det så? Jeg ved ikke, hvad det er, men det er ingenting. Det er ikke noget. Skuffen står malet i Dennis' ansigt. Hvad er det? Hvis det her er en t-shirt, ikke? Oh. What the hell? Det er en t-shirt. Hvordan kan det lade sig gøre at pakke noget så hissigt? Okay, det her, hvis det her er en large, så vil jeg ikke vide, hvad større jeg bruger. Kan man se den? Det er awesome. Due date. Tak til... Allan Loftager. Ja, Allan. Tak til Allan. Se, der er dåsen. Kan jeg lige der?